Uden for mine vinduer udspiller der sig en drabelig kamp. 2 af de solsortehander, der igennem længe har spist morgenmad sammen med mig som smilende tilskuer, er åbenbart blevet uvenner, og forsøger nu at flå fjerne af hinanden i en pas de deux, der får Mikkel Kessler til at ligne en velfriseret søndagsskolelærer. Og mens fjerne flyver og næbene hakker, stjæler spurvene krummerne for næsen af de 2 kombattanter. Uimponeret over den sportsbegivenhed, de er vidner til, og kvidrene, som var de Tour de France-kommentatorer på Stedsolider. Den ene af de 2 hanner har et udkendspunkt under min hæk, sådan cirka 5 meter fra alle krummerne. Og skulle en eller anden ukendt han driste sig til at snuppe en krumme eller 2, kommer han straks løbende hen over græsset for at sætte den formastlige på plads. Til gengæld bliver han sig selv sat så eftertrykkeligt på plads af den hund, der hele sæsonen igennem har haft et mere end godt øje til mig og mine fodringsrytmer. Lige siden hun sidste år fløj ind i mit vindue, og hjalp hende tilbage til livet ved at dryppe vand ind i næbet på hende, mens hun lå bevidstløs i min håndflade, er hun hver dag i sæsonen kommet forbi. Har sat sig på ryggen af min havebænk, inden hun er fløjet over på mit havebord og har lagt en klat. Og jeg er så hoppet ned til krummerne og har misket sig. Hende tør hannerne ikke give sig af med, her hvor de og jeg dagligt betragter hinanden. De mange forskellige spurve, der drøner rundt om hovederne på slagsbrødrene, er i mellemtiden begyndt at afsøge mit 10 cm høje kløvergræs for eventuelt uforsigtige insekter. På en måde så er jeg næsten forbibragt fornemmelsen af, at de har lært hjemmefra at komplementere den tørre kost af knækbrødskrummer med frisk protein fra de knasende lækre småkryb, der har valgt at bo i det græs, jeg senere i dag skal have slået. Og mens de gør det, og solsortehannerne tager en pause i kamphandlingerne, mistroisk betragtende hinanden på 3-4 meters afstand, erkender jeg endnu en gang, at ikke alt handler om min helt egen Tour de flaskehals og min daglige kamp for at holde mig ædru. At livet har sin helt egen rytme, der uanset hvordan jeg end måtte have det, altid udfolder sig lige uden for mine vinduer. En rytme, som jeg med glæde drager ind i den hverdag, jeg lever i som ædru alkoholiker. Så jeg tager, ligesom solsortehannerne, en pause i kamphandlingerne og tillader freden at sænke sig over mit sind, mens jeg nyder verden, som den nu engang er, fyldt med forunderligheder og daglige mirakler. Jeg tror, jeg lige skal ud om lidt med lidt mere knust knækbrød til mine livsbekræftende fjerbolde, inden jeg lover mig selv at tage 24 timer mere i min privatpersonlige tur det hverdag. Livet er skønt.